Prøv at være lidt for nemt, jeg ser på den uden at holde hånden med. Det er René, når han er bedst. Jeg lover at få nogle gode billeder nu på lampskærmen, vi snakker noget. Det er jo fældigt, de har holdt hen i gang i vandet. Nu er der altså ikke beskyttelse på den længere. Nu er der skolen beskyttelse der. Ikke lidt plastik. Nu skal jeg længere op. Men det skal jo også. Den er helt vildt. Hvis der er spørgsmål til, hvordan vi skal lave det her, så I husk at ringe til IKEA. De vil glæde hjælpe jer. Det er fedt bare prøve at ringe. Jeg har den her lampeskærm. Nu skal I høre. Er den rimelig stabil nu? Ja, det er det. Det er op. Så kører den. Nej, nu kører den. Jeg skal ikke puste meget til. Så, nu kan jeg snakke ind.